Okay, det her er altså er perfekt timet. Der er 10 sekunder til, at live-eventet går i gang. Og jeg tænker bare, at vi lander herop. 5, 4, 3, 2, 1. Og sådan der. Okay, så red light rig derovre, det går altså. Er man blevet aktiveret? Og så er der nitro lige der ved at... Jeg følger det sted op. Okay, det lyder sindssygt vildt nu. Alt lyser bare ja, herover. Oh nej, der siger noget. Okay, unhappy ending, det lyder altså ikke så fedt. Kommer der højere op af alle de her steder der. En nitro, det nærmer sig. Det er altså sindssygt fedt lavet. Og jeg føler, at vi sidder sådan meget godt heroppe. Kommer det nærmere? Der er den store tank dernede. Og hvad så nu? Det er altså... Jeg er tæt på at være helt grøn, den der. Nu er det de andre rør. Det skal top til... Er den her tank, der er lige heroppe? Det kan I se der. Hvad er det her sindssygt? Og så lyser det også. Ryg, fald ned. Så skynder jeg så kigge herover. Hvad så der sker? Den her stopper lige væk. Sorry. Jeg er bedre at kigge. Okay, det er Dr. Doom, tror jeg. Er det ikke? Hvis jeg ikke husker helt forkert. Det går altså bare fuld af mok dernede. Ej, nej, nej, hvor er det her... Hvad fanden er det lavet? Den er den, der har fået rigeligt på nitro, tror jeg. Den er så ved at eksplodere helt vildt nu. Oh! Yep, der eksploderede den. Det er ham der, Megalon. Der er den ikke så glad for. Hvor er der en der? Hvad er det? Skal du gå ned og kigge, eller? Er det en AI, der går rundt? Jeg ved ikke med den. Jeg ser det hele, det springer altså i luften nu. What? Hvad er Red Light Rig, eller hvad? Det tror jeg næsten. Altså en kæmpe eksplosion, det der. What? Sindssygt. Og det der eksploderede totalt ligesom et mønster. Jeg har begyndt til at gå ud på gogenj.dk og reklame for det. Er Red Light Rig så bare... Jeg ved ikke nu, eller hvad? Altså, nu er det eksplosionen der. Og sådan en kæmpe røgsky derovre. Jeg ved ikke, om det var det, og... Vi kan tage og kigge derovre. Eller om der kommer mere til det. Hvis de prøver at vende lidt. Røgsky forsvinder stille og roligt nu. Hvad er der derovre? Der er lys derovre. Vent. Bliver du herovre? Ja, det er den NPC. Okay, det tror jeg da. Vi får dig ud. Du må så ikke dræbe mig. Det vil ikke være så godt. Men altså, nu er det hårdt og lys, og det skal vi så lige hen og... Jeg tænker ud, hvad er. Lad os bare komme. Ja, det er den med det samme. Så ind i bilen her, og så skal vi bare afsted og se, hvad der er derovre. Og flyvehoppe. Du kan lige se alt det her, der sprunget i luften. Det er altså alle de der rør der, hvor der var en nitro i, og de der tanke der. Det er altså også var eksploderet. Og det gløder stadig lidt. Det var også en kæmpe eksplosion, der var. Det er altså ikke noget at sige til. Og et til flyvehoppe. Ojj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 
Xbox der tilbage igen. Og vi blev skubbet så meget væk. Lad os lige gå ud og af med PC'en. Sådan der. Lad os lige prøve at komme. Jeg tætter på. Se hvad der præcis sker herover. Der kommer bossen nu. Så vi har Pandoras box. Åh, jeg ved ikke, var det laven, jeg så skadet, eller var det hende, der ramte mig? Det er faktisk lidt i tvivl om. Lad os lige prøve en gang. Så hvis vi flyver herhen. Åh, jeg har et liv tilbage. Jeg tror både det. Måske er hende, der rammer, så er det altså lavaen. Så, jeg skal lige have noget. Jeg slæb her. I helt op hurtigt i gang, jeg skal så lige have noget. Jeg kigger igen. Det bliver vi nødt til. Et mist. Perfekt. Så kan vi lige få healet. Åh, sådan der. Lad os se en gang. Så er her. Kan vi egentlig bygge derude? Hvis vi sådan bygger en lille smule. Og vi skal have nogle flere mats. Det ser ud til, at vi godt kan. Og stormen er altså også kommet. Om 50 sekunder flytter stormen igen. Så vi har en lille smule travlt. Den sidste Pandoras box der med, det var altså... Hvor så skulle man skyde den, før den jeg åbnede sig. Så det kan godt være, der kommer mere og mere med den her over. Lad os lige se, om vi kan jeg bygge ind over den. Jeg er ikke sikkert, man kan med den. Au! Okay, man tager virkelig meget skade. Hvis vi bygger opad her. Nej. Det kan vi heller ikke få lov til. Okay, what? Hvor sindssygt. Så hvis vi bygger kogen sådan der. Får lov til det? Nope. Du bliver bare skruet væk hver gang. Så ja, det var altså live-eventet. Skriv ned i kommentarer, hvad du tror, der jeg sker næste gang. Og indtil da, så må vi se, hvad der sker. Så tak, fordi I så med. Vi ses i næste video.